indeklima og ventilation under arktiske forhold, og hvordan man får det til at virke her i Arktis. Jeg skal sige, at Martin er blevet sparket til at holde sit første oplæg på dansk. Martin kommer fra Tjekkiet og har nu boet på år i Sisimiut, og ja, de barn taler grønlandsk og tjekkisk og lidt dansk og lidt engelsk osv. Han er 3 år. Ikke? Men Martin holder sit første oplæg på dansk, og jeg har lovet at bistå lidt, hvis der er noget. Velkommen. God eftermiddag, og tak, Torve. Jeg hedder Martin Kortol, ja, og jeg kommer fra Tjekkiet, men jeg har fået min master's degree i bygningsinstallationer i Arktis. Og så jeg har indeklima og energi i Arktis også. Og jeg har rejst frem og tilbage til Grønland siden 2010. Jeg har også været 1 år på forskningsophold i Alaska. Og så jeg har været på forskningsbesøg til næsten alle arktiske lande. Jeg har ikke været til Rusland. Men jeg kommer fra Tjekkiet, så vi har haft russiske folk på besøg mange, mange år. Så jeg hørte russiske bygningstraditioner. Men nu jeg er fast ansat på Center for Arktisk Teknologi i Sisimiut. Og jeg laver forskning og undervisning i energibehov og opvarmning og ventilationssystemer i bygninger. Og min præsentation vil blive lidt mindre politisk og lidt mere teknisk, så jeg håber, det er fint med dig. Jeg vil snakke lidt om indeklima, og så om nuværende situation med indeklima i Grønland. Og så kommer det mekanisk ventilation, så slutter jeg med konklusionen. Indeklima, det er flere komponenter, som affekter vores indeklima. Selvfølgelig, vi har skimmelsvamp, det er meget frequent tema i Grønland. Men vi har også passiv rygning, og vi ved faktisk, at næsten 30% husholdninger har nogen, som rykker indenfor deres bygning. Og selvfølgelig, stjernelys, det er del af grønlandsk og dansk kultur, så vi har masser af det også. Og så har vi stormilde og carbonmonoxid og kuloxid. Og hvis koncentrationen af de komponenter her er for højt, så snakker vi om dårlig indeklima. Og hvis vi har dårlig indeklima, det har en stor effekt på vores solkvalitet, men også koncentration. Men det kan også lave astma og allergi i os, men også i vores lille barn. Så det er meget vigtigt at have god indeklima i vores bygninger, fordi vi spænder meget tid i vores hus eller vores bygninger. Og det er løsning, og det hedder ventilation. Og det mener, at vi skal tage det dejlige luft ud og bringe nogle frisk luft ind. Og det kan laves på, det kan blive natural ventilation, som vi har vinduer, som åbnes, og vi har luftskiftning. Eller vi kan have mekanisk ventilation. Hvis vi kigger i Grønlands bygningsreglement, det snakker lidt om luftskifte, vi skal have i vores bygninger. Og det siger, at i hver værelse, vi skal have mindst 15 liter per sekund.
or it was coconut, it's gonna have 20 liter per second, or some quakers, og sammen i det minimum luftskift, der skal blive omkring 0,5 hver time. Så hvis du har en brolig, som har 300 kubikmeter, så du skal skifte 150 kubikmeter af luft hver time. Så for eksempel, ja, hvis vi har 100 kvadratmeter lejlighed eller hus med en badeværelse og en køkken. Hver år i Grønland eller i Arktis, vi har brug til ca. 8,5 megawatt-time af varme til varme, der luft, vi ventilerer eller vi skifter. Og det er ca. 6,8.000 kroner hver år, og det er ca. 50% af det totale energi eller totale varmeforbrug i Grønlands bygningsreglement. Hvis vi ventilerer som anbefalt, så hvordan vi laver det her i Grønland, mest af det boliger har vindueåbning og prisklubventiler som den her på billedet, og så mekanisk udsugning fra kokken, emhætte og vejløse. Men i realitet, jeg er næsten sikker, at du har aldrig set nogen af det. Hvis temperatur går ned til 0 grader Celsius, og ja, koldt den der, så det folk vil bare tage alle de friskluftventiler og så vinduer, så fordi det er meget, meget koldt, og det koldtryk er ikke komfortabel. Så man kan finde, så mennesker finde vej til, ja, til deres egne løsning. Desværre, den nye boliger, eller renoveret boliger, har mere insulation, det er meget mere tæt, det har bedre vinduer, som er også mere tæt, så det er mindre naturlig ventilation i den nye og renoverede bygning. Men det ventilationsstrategi bliver det samme, som det var 50 år siden faktisk. Og så har vi dårligere indeklima, og så måske i fremtiden vi vil have mere problemer med sundhed. Men problemet er, at vi kan ikke sige det nu. Det vil tage tid, så vi siger det, og det vil blive for sent til lave noget. Og det er to grafer her. Den til venstre, det er gennemsnit indeklima i bygninger, som var bygget før 1990. Og så det til højre, det er bygninger efter 1990. Og det er procent af tid på natten med CO2-koncentration over limit. Så i det gamle bygninger, som er meget mindre tæt, så der er mere naturlig ventilation, så har vi faktisk bedre indeklima, mere frisk luft. Men det ene løsning til ventilation er mekanisk ventilation. Og det betyder faktisk, at vi bringer nogen, frisk luft til vores soveværelse og stue, og vi tager det dårlige luft fra køkken og badeværelse og toilet og tager det ud. Og hvis vi lærer det, vi kan også bruge varmegevinding, så det enhed, ventilationsanlæg her, det har nogle varmegevindinganlæg ind. Og det betyder, at det udsugningsluft, eller det daglige luft, det er varmt, så det giver varme til det, eller forvarme det frisk luft. Så vi har ikke mere det meget, meget koldt luft fra uden, men det er lidt varmere. Og så kan vi have eftervarmings
flere eller nogle element, som forvarer, som eftervarmer det luft til 20 grader eller 25 grader, hvis vi vil det. Og det varmekabinning må være op her i Arktis, det må være op til eller omkring 80% effektiv. Så hvis vi har vores eksempel med 100 kvadratmeter lejlighed eller hus, hvis vi ventilerer det luftmasse med uden varmegevinding, så har vi 8,5 megawattimer. Men hvis vi har det varmegevinding anlæg, så går vi ned til 2,6 megawattimer per år. Og så hvis vi har nogle additionelle behovkontrol, så sensorer eller fugtsensorer, som kan reguleres det ventilationsmængde, så har vi gået ned til omkring 1,6 megawattimer per år. Så det er store besparelser. Men, og det er meget vigtigt, vi skal bruge arktiske løsninger og arktiske bekræftet anlæg. Fordi selvfølgelig, hvis det er så koldt om vinteren, så det er nogle problemer, vi ikke har i centrale Europa. Og det er frysning af det varmegevinding anlæg. Så vi skal finde nogle inspiration i alle arktiske lande, som Finland eller Sverige, Kanada eller Alaska. Også nogle andre, vi har, fordi det er så koldt her, hvis det snæer meget let, så det, vi skal have nogle speciel protektion på facade, så det kommer ikke snæ ind til ventilationsanlægget. Ja, det her er obviously simulet ind på vores eksperiment. Vi kan se, at det var meget snæ ind i ventilationsanlægget, og hvis det snæ melts, så har vi meget vand i, så bekommer det skiversvand. Så det er ikke så godt. Og Tove har snakket om dejlige kanadiske eller alaskan boliger. Og selvfølgelig det er mange i Kanada og Alaska og Norge. Men det er også nogle site eksempler, vi kan kigge på, og vi kan finde nogle inspiration. Og denne tre boliger står i Alaska faktisk. Fra nogle arkitekter, og den her det er faktisk kollegiet til universitetsstudenter op i Fairbanks. Og det alle tre har mekanisk ventilation og solfange og kæmpe stor væg, der er omkring 30 cm insulation i hver væg. Så jeg tror, vi skal finde nogle inspiration i en arktisk bolig. Og så vi har lavet nogle eksperiment og vi ser simpelt sammen med INEAS, og vi har taget en typisk hus eller bolig i Sicilien, som har stue og to badeværelser og og det har det klassisk ventilationsstrategi, så vi har friskluftventiler i stue og soveværelse, og så har vi emhænde, og så har vi to natural udsugning i kryges og badeværelse. Men vi har renoveret den bolig med installation af ny ventilationsanlæg, som er installeret i kryges, og som bringer frisk luft til det stue og soveværelse, og har udsugning fra kokken og kryges og badeværelse. Og så har vi det gamle, eller det eksisterende emhænde, det var separat. Og vi har brugt den luftslange system her, fordi det er rigtig godt til renovering, fordi vi har ikke
bruge til stor plads eller til masse plads ceiling. Og vi kan faktisk bruge det gamle naturalventilation kanal. Og vi har 2 luftslange der, og så kan vi gå ned og under trappene, og så vi har en slange til hver luftventil. Og så det gamle luftventiler på facad har været lukket med polyuretanskum, så det er tæt og isoleret. Vi kan bygge og sige, det er differente med demokratisk kamera. Så der er ikke mere koldt tryk, ikke mere luft gennem kristalventil her. Fordi alle de luftskifte er med mekanisk ventilation. Du kan sige, det er ikke så, det er ikke så meget plads. Og vi har installeret 2 kontrolpanel ind. Den her, den står i entrance, så hvis det menneske går ud og ind, det kan reguleres, det kan valge mellem 3 trin, eller 3, så away, home, boost. Og det har faktisk ingen mulighed at slukke de ventilationerne. Det kan skiftes til away, som det reguleres ned til minimum hastighed, men det vil altid ventilere bolig. Og så har vi hygrostat i vejrvelse, så hvis det relativt luftfugtighed er højere end 60 eller 80%, så det sender signal til ventilationsanlægget, så det kommer til boost. Så har vi meget mere ventilation eller luftskiftning i det hele bygning. Og vi har så vi er forskere, så vi er selvfølgelig målet eller lave forskning på det indeklima for og efter installation. Og vi kan sige, det var 7 mennesker, som bor i den bolig. 5 barn og 2 voksne. Og i det forældre soveværelse, for vi har installeret et ventilationssystem, det var CO2-koncentration om natten op til 4.000 ppm. Og det er omkring 1.200, som er recommended. Men efter vi har installeret den ventilation, selvfølgelig flere gange vi går over 1.200, men det, du kan sige, det er meget different, og vi har ikke peaks som det her. Det er faktisk meget, meget fint. Og det er mennesker, som bor i en lejlighed, der er sove. Du siger, vi kan ikke, det er luft, hvis vi kommer hjem, det dufter ikke, og det er frisk, og vi kan sove bedre, og få et barn, det kan sige, at det er meget bedre til at wake up i morgen. Så det var en stor succes. Et opklarende spørgsmål, et dumt spørgsmål måske. Den her CO2-koncentration, ja. Skabes den af udåndingsluft? Hvor kommer forbrændingen af måde? Nej, det er fra mennesker, som det er breathing product, og bioproduct. Nu jeg mangler min definition. Så og det her, det er luftfugtighed i bejeværelse. Og for vi har installeret ventilation, udsugning eller det hele anlæg, vi kan sige, det tager cirka 2 timer efter brus, til det luftfugtighed går ned til safe zone. Men efter vi har installeret det anlæg, så selvfølgelig, hvis det er brus, så det er luftfugtighed går høj. Men så starter det boost på ventilationsanlægget, så det tager cirka 20 minutter til at gå ned til safe zone. Så det virker faktisk som skimmelsvamp
forsikring, fordi det reduceres der luftfugtighed meget hurtigt. Og så economy, det var ikke billigt. Det her installation var omkring 62.000, og det er omkring 2.100 kroner i drift hver år. Det er elektricitet og maintenance, fordi det har nogle luftfiltre, som skal skiftes hver år, og det kanale skal renses. Men vi kan sige, hvis det var ventilering for 0,5 luftskifter per time, så efter installering det anlæg her, vi må have besparing af 4,5.000 kroner per år. Så vi må snakke om return on investment om cirka 14 år. Men folk spørger, hvis jeg installerer ventilationsanlægget, hvor mange penge vil jeg spare? Så siger vi, ingen. Fordi nu, det er næsten sikkert, at du ventilerer ikke nok. Og efter du har installeret din ventilation, så starter du din ventilering meget mere. Så det vil ikke blive en besparelse, men dit indeklima vil blive bedre. Så dit sundhed og komfort vil blive meget, meget høj. Maintenance. Selvfølgelig det er ikke maintenance free. Man skal altid skifte filtre. Du kan se, næsten det filtre ser ud efter 6 måneder af drift. Og hvis du ikke skifter det, så eventuelt det vil blive en komplet klok, så det vil virke ikke mere. Også det er ikke fra huset, men man kan se dust deposits on ventilationskanaler som det her. Næsten i hver bygning, fordi det maintenance er ikke it's not done as it should. Men det her, det er maintenance sheet på det nyeste Toyota Hilux, den mest populære bil i Grønland. Og også det har brug til maintenance. Man skal gå til service, og hvis man ikke går til service hver år, eventuelt, det vil ikke køre. Så det er det samme med ventilationssystemet, det er det samme med dit oliefyr, eller så man skal bare acceptere det. Så hvordan vi motiverer mennesker at have ventilationsanlæg? Nå, selvfølgelig vi har brug, og vi har stor brug for demonstrationseksempler, som det en vi har i Sisimiut, og den her, det er en anden i byen i Sisimiut også. Det er det samme ventilationsanlæg og det samme system, men den her, det var ny bolig, så der er mere plads til det hele installation. Vi skal lave mere strikt lov, som vil blive pist til mennesker. Men vi må måske lave nogle systemer på lån, som det har i Alaska for eksempel. Det er ikke lov at have ventilationssystem, men du må kun få lån fra banken eller fra private institution, hvis du har ventilationssystemet. Så det er jo til dig, men det er beneficial, hvis du har det. Også, hvis det vil blive komfortabelt, mennesker vil bruge det. Det vil ikke tage det luftventil. Så er det muligt at lave god ventilation og komfortabel indeklima? Ja, vi har set det. Det er muligt. Er det maintenance free? Nej. Nothing is. Er det økonomisk? Det koster penge selvfølgelig, men er det mere vigtigt at have komfort og sundhed eller økonomi i denne ting her? Så det er spørgsmålet. Har vi en anden mulighed? Jeg synes, vi ikke har lige nu. Selvfølgelig det er natural ventilationssystemet, som virker i Europa, fordi det er ikke så koldt udenfor.
Men lige nu, vi har kun den her mulighed med mekanisk. Og det er et spørgsmål, hvis måske det er bedre, hvis vi investerer nu, og senere vi sparer penge på sundheds omkostninger og renovation for klimastrøm, for eksempel. Yeah, everybody says keep it simple, as simple as possible, but not too simple, not oversimplified. So, Quan. Ja, er der nogen, der har spørgsmål til Martin? To spørgsmål. Kan installationsomkostningen reduceres, hvis installationen er med i byggeriet fra helt fra begyndelsen, når huset bygges? Ja, selvfølgelig. Og også den eksperiment, vi har lavet, det var kun enkelt eksperiment. Så hvis man har gode ventilationsanlæg, så det vil koste mindre. Også hvis man installerer fra since the very beginning, så det vil blive mindre. Men jeg har ikke det nu. Men det vil sige, at det er en ren prototype, den er ikke sat i produktion? Ja, det er det. Ja, okay. Det er out of the shelf solution. Det er en standardløsning. Ja. Er der en støj, en støjscene forbundet med det her? Er der en susen, en ventilationssusen? Noise? Ja. Nej, fordi hvis det er på boost, du kan høre det. Men hvis det er på hold, som det er normalt trift, det er okay. Man kan næsten ikke høre det. Og det mennesker, som bor i lejligheden, det siger, at det har ikke brug til gå til away mode eller til at reducere ventilation om natten. Jeg vil gerne spørge om den der beregning, I har lavet, om den også har, og vi har også lavet en beregning, hvor man tager hensyn til de sundhedsmæssige udgifter, der er forbundet med dårlig ventilation, eller er det bare den individuelle tilfælde, der er beregnet på? Altså, der er ikke, vi har ikke på Arte regnet på det her med sundhedsomkostninger. Det er fuldstændig evident, at vi kender jo det her med, at folk bliver syge med dårlige indstillinger, men vi har ikke nogen ordentlige undersøgelser af omfanget af grunden. Men det er også, altså vi kender til en vis grad omkostningerne ved at skulle renovere forskellige strøm. Og det er noget af det, vi kan undgå med det system. Og det er også, hvis du har et dejligt indeklima, det betyder ikke, at det er 100% sikkert, at dit barn vil have astma. Det er højere pris, men så det er lidt svært at sige, hvad er det omkostning? Jeg er lidt nysgerrig på at høre om nogle af de boliger, vi byggede hernede. Meget bekender de jo også sådan noget lignende, altså genvækst og hvad skal man sige, varme. Varme, altså. Ja. Er de nyere, vi har, ikke? Og er I med inde og vurdere dem, eller? Nej. Fordi jeg synes jo, det er, jeg bor selv sådan en, jeg savner blandt andet, at der er noget. Altså, jeg synes, det var rigtig godt, at man kan skrue lidt på det. Fordi vi har sådan en 23 grader, så nu er vi faktisk inde, men vi har vinduet åbent hele tiden. Og der føler man sig sådan lidt, altså jeg godt lide lidt koldt, og jeg flyttede til Grønland, fordi jeg godt kan lide koldt. Og det er træls at bo i en relativt dyr lejlighed, og så ligge der i 23 grader. Så der synes jeg, det, når vi begynder at lave sådan noget her, så er det vigtigt, at vi har det der. Altså så vil jeg glæde dig med, at vi vil have forberedt et forskningsprojekt, hvor vi skal ind og kigge sådan bredt på en række parametre herunder brugertilfredshed og indeklima. Så kommer vi ned og besøger dig og registrerer det. Men jeg synes, at det lyder rigtig spændende. Ja. Er det opvarmning på dit lejlighed eller hus? Er det kun varm luft opvarmning? Eller? Jeg ved knap, hvad det er. Mit navn er Sten Kryer. Jeg arbejder på Sinoplan og har projekteret omkring en 500-600
boliger med komfortventilation i Grønland. Ja. Til det du siger, altså hvis du har det for varmt, det er ikke dit ventilationsanlæg. Ja. Det er dit varmeanlæg, der står for højt, så skru lidt ned for termostaten. Okay, så kan det være, at din underbo har det meget varmt, så de varmer op, også op hos dig. Ventilationsanlægget vil typisk blæse ind med en lille smule underkølet luft, det vil sige 18-19 grader. Jeg bliver simpelthen nødt til at sige, fordi jeg har jo rejst den her, fordi det er 30 lidt med 23 grader, føler jeg i hvert fald der. Og så kold ligger jeg heller ikke. Altså. Men når jeg så får jeg så at vide, jo nej, det vil andre synes, så lige pludselig bliver for koldt. For der er jo rigtig mange andre lejligheder også, osv. Og jeg kan bare konstatere, at det er både min kone og jeg, osv. Vi har boet i Nordgrønland, ja. Men altså, meget bekendt har vi ikke sådan tidligere har brug for det. Vi kan ikke regulere på varmen. Og vi ender med at have vinduet åbent hele tiden. Det er det der med, når man lærer teknisk. Ja, jeg skal lige være færdig, fordi Martin, du nævner en masse rigtige ting i det, du siger. Det var bare en lille vigtig ting her i Grønland, det er, at om vinteren, så bliver der knastørt i boligen. Så nu udover at jeg har lavet de der projekterede lille mange, så bor jeg selv i en andelsbolig med komfortventilation, som jeg har boet i 15 år. Vi har bare et ur til at styre det hos os. På den måde, at om vinteren, der slukker vi simpelthen på ventilationsanlægget om natten. Ikke hele tiden, men det er slukket 2 timer, tændt 1 time, slukket 2 timer, fordi ellers så bliver det så knastørt, så alle ligger og snorker til huset. Det jeg har glemt at sige, at det ventilationsanlægget, vi har her, har faktisk ikke kun varmegevinding, men også fugtgevinding. Og så det hjælper. Det hjælper lidt til fugtighed. Og selvfølgelig, du er 100% right. Fugtighed er en stor problem. Men jeg synes, hvis vi bygger korrekt design, og hvis vi laver korrekt design på bygninger, måske vi må have humidifiers. Fordi for det var ikke god idé, fordi vores insulation var for lidt, og vi har kuldebrød, så hvis vi har humidification, så det vil blive meget mere fugt, også condensation, også skimmelsvamp. Men i helt ny bolig, måske, det er ikke så dejlig idé at have nogen, hvis du har mekanisk ventilation, så man har humidification. Men mennesker kan jo bidrage med den fugt, den producerer, når menneskene er i huset, for eksempel om natten, når de ligger og sover, kan de jo godt bidrage. Det kan selvfølgelig godt betyde, at CO2-procenten måske kommer 1200.000 eller et eller andet, men den kommer ikke op i et kritisk område, så man kan jo godt køre lidt på, at man får noget fugten tilbage, når folk er der. Ja, det styresystem på ventilation er meget vigtigt, så du kun ventilerer, hvis det er necessary. Sven igen. Indeklima, nu snakker du jo godt om det her med varmegenvinding, men er det sådan, at I også har tænkt på at teste, eller har I testet det, der hedder varmepumpe, luft-til-luft varmepumpe, og hvor går grænsen endelig hen? Fordi nu har jeg jo selv en varmepumpe, der godt nok er fra luft til vand, og det jeg så kunne forstå ved sådan noget varmepumpe, det er, at måske nu er grænsen til, at det er der, hvor de kan betale sig at have en varmepumpe. Og så længere op nordpå, så er det for køligt, eller for koldt hedder det, og så kan det slet ikke betale sig. Men om vi har... Ja, det er enormt different. Hvis du har luft-til-luft varmepumpe, det er ikke med ventilation. Det er bare et system, som tager varme fra udenluft, så transfererer det varme til brine, eller til coolant. Så transfererer det igen til luft, men det transfererer ikke luft. Det er selvfølgelig det er produkter på markedet, som er ventilationsanlæg med varmepumpe. Men det er et spørgsmål, vi skal gå til arktisk forhold. Men luft til luft varmepumpe, det betyder ikke, at det betyder ikke med det har ikke it has nothing common with ventilation. Altså luft til luft varmepumpe, det er ikke den samme luft, der går igen. Nej, det er uden luft, så giver det outdoor air, that gives heat, and the heat is then transferred with the refrigerant, like in your fridge.
fridge is air-to-air heat pump. Ja. Flere spørgsmål og kommentarer? Altså, det er jo nok et af de her spørgsmål omkring, hvordan vi får lavet ordentlig ventilation, som bliver et af de store, kan man sige, tekniske spørgsmål fremover, fordi man er blevet rigtig, rigtig dygtig til at bygge tæt her i Grønland. Men vi skal sørge for også at have ventilationen med. En ting, jeg tænker på, det ved jeg ikke, om der er nogen her, der har overblik på over, men har vi de folk, der skal til for at kunne installere og servicere de her anlæg, ikke bare her i Nuuk, men også rundt omkring på kysten og så videre? Nogen, der har sten? Altså, som du siger, i Nuuk er det ikke noget problem, men vi er faktisk meget opmærksom på, hvor vi laver og hvad vi laver, fordi altså igen, som du siger, keep it simple. Altså det, der vi kan tillade os at lave her nu, kan man ikke nødvendigvis tillade sig at lave i Viset, og måske slet ikke i Bermud, altså fordi ja, der er nogle steder, hvor man ikke engang har en elektriker nede, men også de har ikke engang en elektriker, så altså bare forestille sig noget, der så går i stykker, så kommer det aldrig til at virke. Så det er selvfølgelig noget, man skal være meget opmærksom på, hvad vi ligesom kan lave, hvad der duer og hvad der ikke duer. Jeg vil lige supplere noget med hensyn til boligventilation. Du siger, at vi bare skal lave det, og det er fint, ikke? Det er, at med de første i hvert fald større projekter, der blev lavet, det var de 300 boliger ude i Kringlerput, hvor man fik komfortventilation i lejligheden. Og der var rigtig, rigtig meget utilfredshed med det i begyndelsen. Fordi der folk, altså de kunne ikke forstå, hvorfor vi blæste luft fra toilettet ind i køkkenet og sådan noget. Det var sgu da noget mærkeligt noget, ikke? De var ikke klar over, hvordan det hang sammen, når man forklarede dem det, så synes de stadigvæk, det var noget underligt noget, og de synes, det var meget tørt. Men efterhånden, sådan efter et halvt til et helt år, så alle klagerne forsvundet, og nu er det så bare lovsang, at det er så fantastisk med det her. De har ikke et dug på vinduerne om vinteren osv. Men folk, der ikke er vant til at have komfortventilation, de synes faktisk ikke, det er så godt lige i starten. Hvad koster sådan en installation? Altså hvis man gør det fra starten, som på f.eks. de 300 boliger, så koster det cirka, i forhold til almindelig kontroludsugning, cirka 25.000 ekstra per lejlighed. Men det er central ventilation? Ja, det er centralt, det er ikke per lejlighed, nej. Jeg vil også sige, det vil jeg også fraråde i større byggerier. Altså i hver af de der tårne, der er ude i, hvor der er 30 lejligheder i, der er to ventilationsanlæg, som står oppe i tagrummet. Og man skal jo tænke på, som du siger, at der skal skiftes filter. Hvis der havde siddet filter i samtlige lejligheder, så skulle du skifte 600 filter årligt ud på de 300 boliger. It's never gonna happen. Og hvis ikke man skifter filterne, så er der ikke noget ventilationsanlæg, der dur. Jamen altså, jeg tror, der er mange til stede her, som har nogle praktiske erfaringer og meninger om, hvordan det virker i virkeligheden. Men det var egentlig det, jeg ville sige, spørge om, sidste møde, vi havde en gang i foråret i den her Active Business i Aalborg, der var nogen, der meddelte, at der var et nyt husreglement på vej. Jeg tror, SBI orienterede om, at det er arbejdet, der er hårdt på, og så vil jeg bare høre, om der er noget nyt om hvorvidt vi kan forvente det. Og det er jo relateret sig jo en del til det, jeg vil tage til, som er rigtig, at det nye husreglement stiller krav om, at vi i højere grad skal have det her til at implementere det. Yes. Ja, det er et nyt bygningsreglement på vej. Men det reglement, vi har i dag, der er der jo som udgangspunkt også krav om, at der skal være varmegenvinding på ventilationen. Men der står samtidig, at man skal undlade at lave det, hvis det ikke fungerer rationelt. Og det har jo egentlig nu været problemet at få det til at fungere rationelt. Vi så, der var et billede med store isdannelser, varmegenvindingsanlæg. Men lige så snart der kan anvises en løsning, der dur, så vil det være krav i et nyt bygningsreglement. Der er ikke nogen spørgsmål. No. I'd like to have a comment on the central system. I think if we should build ventilation in remote areas, it's advantageous to make the small compact unit, because then you can always have one or two on stock, and if it breaks, Toyota style,
replace the whole thing and then send it back for reclamation later. But then you don't have such a big demand for educated or skilled workers. They just need to know how to hook it, like connect it and disconnect it. You also, with the central system, have the problem with the exhaustion of the smoke. And fire very safety. Very complicated system, which is difficult. But of course, in a big apartment building, that's... Jeg vil godt lige følge op på, hvis Sten var selv med, på de 300 boliger, og indføre det der med komfortventilation. Det har jo også en anden virkning, og det er jo, at vi har begyndt at bygge boligerne meget tæt her i Grønland, også efter danske standarder, hvor vi laver de der blower-door-test, og vi er langt under normalt, altså de krav, der er i Danmark på tættelsniveauet i boligerne. Og det vi jo så også oplevede, det var, at når vi lavede de der boliger tæt, og vi havde ventiler forskellige steder, og folk gik ud og lugte, og vi havde behovsstyret anlæg, hvor der var suget ud, og så kom luften ind af ventilerne hjem, så skaber det også et undertryk. Og det var folk, der lukker for ventilerne, og dem, der ikke lukker for ventilerne, de oplever et meget stort træk. Men ja, jeg har også været med til at fravælge at få lavet komfortventilation ude på kysten. Det var ikke økonomiske årsager. Det var fordelagtigt tilbud, men det var netop også det der med, hvem skulle servicere det, hvem skulle holde øje med det, hvem skulle sørge for at køre det her efterfølgende. Men udover indeklimaet, så har det altså også, der er jo ikke noget, der er godt for noget, uden det er skidt for noget andet. Og vi er faktisk uden at lave meget tætte bygninger i Grønland, exceptionelt tætte bygninger. Og det er jo godt, men det har jo også en udfordring, at når folk de lukker for ventilerne, og der er jo altid flere familie hus, et udsugningsanlæg. Så det har også den virkning, vi lavede lige til. Peter? Ja, jeg vil sige, vi lavede jo det samme system på 30 boliger for kommunen ude for 15-20 år siden. Det fungerer meget godt. Og Fiskerbyen har vi også lavet et anlæg for 20 år siden måske. Og det var typisk, at der var ikke så meget. Der var ikke kondens på rullevej, man kunne se det med sammen. Og det var jo et samme sten. Ja, flere kommentarer til det her. Nej. Skal vi så lægge op til gruppearbejde efter kaffepause? Synes jeg. Ja. Vi skal lige introducere gruppearbejdet. Så vi kan se, under frokosten har jeg delt et stykke papir rundt med de fire emner, vi synes er oplagte og sidde og diskutere på baggrund af de oplæg, der har været, og også de forudsigelige diskussioner, vi har forestillet.